Velkommen til Nyborg Marina. Det er sådan, at vi er super stolte af her i Nyborg at kunne være startsted for Fyn Rundt for bevaringsværdige træskibe. Herude over havnen, der ser vi fantastisk flotte skibe og et fantastisk marinamiljø. Så velkommen til Nyborg. Skibet her er 30 meter langt, og det er bygget i 1042 i Dublin i Irland, i et sted syd for Dublin, der hedder Glendalough. Så derfor hedder havhingsten Havhingsten of Glendalough. Og den blev jo fundet i Roskilde Fjord ved Skuldelev, og taget op sammen med 3-4 andre skibe. Derefter lavet en trokopi af den. Fra bunden af. Altså når man kommer til Roskilde Museum, kan man se forgængeren til den her. Og den er så, det er jo et krigsskib, og det er langt og smalt. Det er knap 4 meter bredt, og de er 30 meter lang. Og så er der 30 år i, som bruger det, når vi ikke kan sejle for sejl. Og så er der stort, cirka 120 kvadratmeter stort sejl. I går sejlede vi 10,5 knop, og det er meget. Og vi har været op på mere, så den kan sejle hurtigere end det. Så vi sejlede fra moderne plastikbåde, ikke? Og det er jo det er meget sjovt. Og så er der en besætning på 60 mand cirka. Sidste del af togtet her var vi på 59 mand, og det er mænd og kvinder. Og det er i alderen fra 18 til 74 i år. Hvad er det? Er det bare sejlere? Nej, det er det ikke. Det kan være en kassedame fra Irma, som arbejder sammen med en forsker fra Niels Bohr Instituttet. Hvor mange steder kan man bevæge sig i en tidsmaskine? Thank you.
Så fik vi saluteret og skudt med kanoner. Skibene er kommet godt afsted. De sidste, de er lige tilbage. En rigtig god rejse til de alle skibene, og håber, de får vind, så at de kommer Fyn rundt. Jeg hedder Alice, og det er mig, der har fået tilliden og fornøjelsen. Tilliden fra mine kolleger og fornøjelsen i forhold til jer til at fortælle om skibene, til at fortælle om menneskene bag skibene. Ja, nogle skrøner, nogle af dem er sande, nogle er måske lige knap så sande, men så er det skrøner, og så kan vi lide dem alligevel. Lidt om, hvem der ejer skibene, og hvorfor vi gør det. Lidt om, hvordan vi vedligeholder dem, og lidt om, hvad det er for nogle mennesker, der er ombord. Ebba Åen er et rigtig godt eksempel på fiskefartøjerne, for vi har jo forskellige kategorier af skibe, og Ebba er et af dem, der er bygget til fiskeriet. Ebba er bygget over i Esbjerg, og den er bygget i 31. Og her lidt senere, kan ikke lige spotte dem endnu, men der får I Ebbas søster ind, som i virkeligheden er Ebbas mor. Det er jo sådan, så navngivelse af skibe har tit været redderen, redderen selv, redderens kone, redderens søster, redderens børn, og Ebba og Dagmar, som søsterskibet hedder, de er bygget med færdigbygget med en måneds mellemrum der tilbage i 31. Det sjove ved det, det er bare, at den, der blev først færdig, altså som dermed er det ældste skib, og som er det største skib, nemlig Ebba, er i virkeligheden datteren. Altså navnemæssigt. Så det er jo sådan lidt noget omvendt noget. Man skulle synes, at den største og den ældste, det skulle være moren, men det er det så ikke i det her tilfælde. Der er de byttet rundt på navnene. Men det er altså et eksempel på fiskeskibene. Vi sejler, når vi sejler kapsejlads. Vi sejler faktisk kapsejlads. Vi sejler en etappe hver dag, og så kommer vi ind og fester og nyder med jer, og deler vores skibe med jer, så meget som det overhovedet kan lade sig gøre, når der også lige skal provianteres, og der er en hel masse mennesker på alle skibene, der også skal nå at have noget mad at gøre os ved. Men vi sejler i tre klasser for sådan er de af fragtskibene og fiskeskibene, og så har vi to klasser, som er specialfartøjerne. Og de tre klasser for fragt og fiske, altså tidligere oprindeligt, dem der er bygget til at være fragt- og fiskeskibe, det er den store klasse, det er sådan en, jeg sidder på, så er det mellemklassen, og så er det den lille klasse, det giver næsten sig selv. I specialklassen, der har vi de fartøjer, som er bygget som racerbåde til at sejle hurtigt. Det vil sige, dem vi har der, det er
Der er tre virkeligheden sådan hovedkategorier af racerbåde. Den ene, det er redningsskibene, redningsskøjterne, som de også bliver kaldt. Det giver sig selv. Hvis der er sket en ulykke ude til havs, og man skal have et skib, der skal kunne komme ud til, så skal de kunne komme hurtigt derud og hurtigt hjem igen med en til skadekommen. Den anden kategori, det er lodsgunnerne. Det siger også næsten sig selv. Hvis ikke man kan indhente det fartøj, som har brug for en lods, jamen så kan det jo ligesom ikke lade sig gøre. Så derfor, lodsgunnerne hurtigt sejlede, de er ikke bygget til at tage fragt. Lodsgunnerne, de er simpelthen bygget til at kunne hurtigt komme ud til andre fartøjer og bistå dem. Tredje kategori, det er toldkrydserne. Toldkrydserne, det siger også næsten sig selv i navnet, toldkrydserne, det de skulle være i stand til at gøre, det var jo at komme ud for at sikre sig, at skibene de havde klareret det gods, der var ombord, betalt told til landet. Og hvis de ikke ville betale og ville prøve at sejle fra dem, så skulle de jo faktisk kunne indhente dem og sejle hurtigere end dem. Så de skulle heller ikke kunne bære fragt. De skulle kunne bære en toldbetjent og en toldassistent og et par søfolk og matros og noget. De sejlede også selv skibene, de var ikke kun toldere, de kunne også sejle skibe. Og så skulle de kunne simpelthen sejle så hurtigt, så de kunne indhente og overhale de fartøjer, som ikke som havde tænkt sig at være smuglerne, lad os kalde det som det er, ikke også? Vi har tre fartøjer med, som ikke er sejlskibe. Den ene er Nakskov Havn. Nakskov Havn er bygget som bugserbåd, har altid fungeret som bugserbåd og er nu veteranskib, altså en forening, der driver værket, om jeg så må sige, der driver vedligeholder skibet, sejler skibet. Skipper ombord Erling, han har sådan set altid sejlet skibet, også dengang, hvor det faktisk var bugserbåd i Nakskov Havn. Skibet er over 100 år gammelt, og Nakskov Havn her har simpelthen den funktion her Fyn Rundt, som er i virkeligheden uundværlig for os. Fordi nok har skibene i dag, langt de fleste, næsten alle sammen, indlagt en maskine. Vi har nogle få kolleger, der ikke har maskinkraft. Men det er ikke altid, vi har nok maskinkraft til at kunne komme afsted i alt slags vejr. Så Nakskov Havn er med, og i forbindelse med havnemanøvren, og vi skal pakke mange skibe ind i små havne. Vi er faktisk over 40 fartøjer med i feltet i år. Og når der skal pakkes ind, nu blæser det jo ikke meget i dag, det er ikke møgvejr i dag jo. Men hvis det er besværligt vejr, besværlige strømforhold, der ikke er plads nok, Nakskov Havn går ind og tager over. Og nu har jeg allerede begyndt at mylde rundt med forklaringer om, hvad der er med forskellige udtryk om skibe. Så vi kan lige så godt for en god ordens skyld tage det der med skonotter og galeaser. Det er noget af det, jeg oftest bliver spurgt om. Det er, jamen hvad er hvad, og hvordan kan man se det, og hvad gør man? Og det er faktisk meget, meget enkelt. Og det er et spørgsmål om den type navne, det handler om alt det opretstående på skibene. Det er vores rig, det er vores master, det er dem, der fortæller de der forskellige skibstyper. Der er også nogle betegnelser for skroget, så man kan sagtens have en skonnert, eller to skonnerter, hvor den ene også hedder noget andet end en skonnert, fordi det, der taler man om skroget, altså selve skibet. Når et skib har sådan et skib som et af vores, har to master, og de er lige høje, så er det en skonnert. Men når den som på havet her, den forreste mast foran på skibet, er den absolut højeste mast, man er ikke i tvivl faktisk her på havet på profilen, så taler vi om en galease. Vi har et skib, der kun har én mast. Det er såre enkelt, så taler vi om en jagt. Det kan også være en slup, men ellers så er det en jagt. Og endelig så har vi, når de begynder at have tre master, så hedder det skonnerter. Hvis vel og mærke, de har den samme type sejl på alle master, så taler vi om en tremastet skonnert. Så næste gang, når I står hernede på kajen, og der kommer sådan en skud ind, så laver I den der, nå, der kommer nok en galease, hva'? Og så kan man lige sådan køre lidt med klatten der, det er altid dejligt.